Her i Aarhus har mange af deltagerne fundet ud af én ting. Okay, hvad sker der her? Ja, det er min butler. For at gøre indtryk på dommerne, er det en god idé at skille sig ud fra mængden. Hvis man har lidt nerver på, så er det godt at have nogen til at bære dem. Good looking, bad tasting. Men på trods af udklædningen skal sangstemmen altså også kunne følge med, og det kneb det lidt mere med. Du tror, det er løgn, de kalder mig den syngende post. Og de var blomkål, og hans hår, det var salat. Og lige midt i hovedet havde han en grøn tomat. Tak, kør. Oh Lord, won't you buy me a Mercedes Benz? Og så behøver jeg vel ikke mere? Nej. Dig at elske småt at være. En dejlig drøm at bære. Knaldfed jagt, det må jeg sige. Tak, jeg siger nej. Okay. Jeg tænker, om du har lyst til at tage den der af. Ja. Og næsen. Det var et magisk øjeblik. Det var klovnens vemodige øjeblik. Du er en god klovn. Du er en dygtig klovn, og du kan underholde børn. Og du er sød. Men du kan ikke synge. Sådan ikke længere.